Ja, gutter. Ja. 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 Over med drengene i København. I var jo ikke i København. Lol, jo. Som om... Jeg ved ikke, hvordan København ser ud. Jeg ved godt, hvordan København ser ud, men den bygning ligger altså i Køge. Klart. Jeg tror, vores venner har opdaget, at vi ikke var i København. Det er jo nok ret i. Vi må nok gøre noget for det. Jeg ved godt, hvis jeg gjorde det, ved det. Jamen, alle vores venner har fundet ud af, at vi var i København. Vi var udtænkt et eller andet, så de kan se, at vi var der. Måske tager til København. Ja. God idé. Drengene lyver totalt meget, de spiller bare smarte. Ja, du er ret, de er jo ikke i København. Jeg har sagt det til alle i klassen, I er bare så kikset. Bland dig bare udenom. Ja, I kan bare lade være med at lægge det op. Ja, men I er bare så misundelige for, at vi har været i København, men har I. Tænk, at de har lovet for os. Ja, de er sådan nogle løgnere. Fordi der kommer de. Jeg ved, hvad de har at sige til os. Vi kan så købe noget nyt tøj. Luk nu bare røven. Snak for dig selv. Vi spiller bare smarte. Jeg tør ikke sige sandheden.